Vi skal egentlig møde, eller har lige mødt nu her, og kommer til at møde politihunden Jack. Og når jeg siger politihunden, så er det ikke, fordi han er politihund mere. Han er 2 år lige om lidt, og han er ikke kasseret. Så ro på, ikke? Og det er ikke alt det, vi gider snakke om. Vi gider snakke om den her træning, der skal til. Og han skal lære at gå pænt i snor. Det kan han ikke. Jack, han har bare mest været løs. Han er selvfølgelig blevet trænet op i politiarbejde, som han nu engang skal. Og hvad giver det? Det giver jo selvfølgelig, at når man er med til en demonstration, så skal han jo stå sådan her, du ved, ude og så sige, hvor er dem der, og skræmme de her demonstranter. Så det er der jo ikke noget i. Det har han jo bare lært. Han er meget observant. Kommer en bil, meget naturligt, han lige kigger på det, det er fint. Men det, der ligger i det, det er, at der er altså nogle ting, der skal være til stede. Der er noget træning, der er modarbejdende i det, han har lært, og i det, han skal lære. Jeg vil gerne lære, at han egentlig får ro på, slapper af, hviler i sig selv. Og det gør politihunden ikke. Det gør hunden, der på arbejde, ikke. Skal de heller ikke, for det er jo det, man bruger dem til. Så der er ikke noget forgjort i det. Nu skal han så bare ikke. Kan I høre, han piver? Det er tålmodighed. Det ejer han heller ikke. Så ro på. Den ene ting. Tålmodighed. Den anden ting. Gå stille og roligt ved siden af mig. Det er sådan, at vi egentlig får det op. At det er det, der udløser de forskellige ting. Vi kan jo belønne på forskellige måder. Man belønner med en bold ned i flaben på dem, når det er, at de har gjort det rigtige. Du ved, så er jeg afsted med dig, og alt det der bidearm, og alt det her, som de nu engang skal. Det skal han bare ikke mere. Det er bare ikke det liv, han skal. Så når han bliver sluppet løs på stranden, så er det 200 meter den vej, og 200 meter den vej, og det bliver han så ved med frem og tilbage. Hvorfor? Fordi han runderer for fanden. Han er på arbejde. Det vil sige, selvom han er fri, man går bare en tur med ham på stranden, så går han på arbejde. For ved I, hvad vi gør som mennesker, som hunde, som dyr, altså dyr generelt, det er bare, eller heste, eller det er lige meget, hvad det er. Det er det, du har lært. Det er jo det, du gør. Selvfølgelig, hverken mere eller mindre. Du kan jo ikke forvente. Jeg kan ikke tale kinesisk. Hvorfor? Jeg har aldrig lært det. Jeg har aldrig forsøgt på at lære det. Hong Wong Dong Song Li betyder sikkert ikke en skid. Det lyder kinesisk. Men jeg har aldrig lært det. Så vi kan jo ikke forklejne nogen noget. Sådan er det. Til gengæld ved jeg bare, at der skal nogle helt andre ting til, hvis det er, at vi skal have en hund, der hviler i sig selv, er rolig og egentlig har det her åndedræt. Slapper af. Og I kan høre den der piv, piv, piv. Kom nu, Henrik. Hold kæft, det er kedeligt, ikke? Det jeg godt vil, det er, at hvis jeg lige går med ham, så den bare, kan I se, hvis jeg bare går, og egentlig bare, så er det sådan her, han har haft gået, ikke? Altså, du ved, jeg kunne lige så godt lade være at have snor på ham, fordi så trækker han mig trods alt, ikke vel? Men det er det her, han kan. Og en skal ting, og det der er top of mind, det er, at han skal gå pænt, ikke? Så nu prøver jeg at arbejde lidt med ham. Skal I prøve at se? Prøv at se, hvordan han trækker. Jack. Sæt. Han kan jo alt det her sæt, det ikke at stå, og jeg skal komme efter dig. Ikke? Smider snoren, træder på den, lige så stille og roligt, kort, uden at han skal ikke være i tryk vel, i snoren. Det er jo ikke det, det handler om. Tag en godbid op, viser han den, og viser min flade hånd. Og det er det, vi kalder for en target, når jeg laver den flade hånd. Han skal lige kigge på mig, når det er. Ikke? Han er nysgerrig, han trykker på den. Det er ikke, fordi han har lært det her. Altså, det er ikke, fordi han har lært target. Alle hunde kan target, fordi de er nysgerrige. Sådan der, og se, han gør det hurtigt, og så siger han, så kan du godt aflevere. Den der fandt jeg hurtigt ud af. Og grunden til, at jeg lige holder den inde sådan her, det er, at jeg gider ikke det der hapseri, fordi det er det, de vil gøre, når de er hurtige, de her. Jeg vil gerne have tempoet ud, jo. Sådan der. Så beholder jeg den derinde lidt, sådan der. Sådan, så det er altså roen, at vi belønner. Nu kan I se her, nu gav jeg ham jo, for at gøre det rigtigt, altså for at trykke der, og så får han godbiden. Og det er jo det modsatte af, hvad jeg lige har sagt før, fordi jeg vil gerne, at han gør det rigtigt, sådan her. Venter. Lige får luften ud af ballonen, inden at der er et, der belønner ham, fordi det er det, vi skal bruge, og i al træning af det, vi laver, det er, at ro på, skat, så skal du nok få den, lige så stille og roligt. Og den strækker vi altså, det er noget med tålmodighed at gøre også. Så det skal hunden altså lære. Kan du se? Det her, det er jo det, de kan. Prøv at se stillingen, vi sidder i. Det er det der med, at de har altid hovedet lige inden foran os, fordi det er her, de er blevet belønnet. Og det skal jeg jo ikke belønne ham for nu. Nu skal jeg faktisk belønne ham for at have hovedet herhenne. Det ved han jo ikke. Så det jeg gør, det er, at nu har jeg bare stillet mig ved siden af ham, og prøv at se, når vi nu stod sådan her, så drejer jeg bare lige hoften,
snyder ham en lille bitte smule, kan se, så siger han, ja, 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 så går jeg bare helt ind, ikke? Men jeg tager den her hånd. Jeg har godbiden i den anden hånd, og så har jeg den her hånd. Nu kigger han ikke. Så tager jeg mit højre ben. Det er vigtigt, det er det højre ben, at jeg bruger nu her. Og går væk fra ham og tager min hånd ned. Sådan der. Det fangede han ikke, hva'? Fordi at vi har kun lavet det target, som vi har lavet nu. Så gør det bare igen. Der, der trykker han på min hånd. Så sætter han sig sådan der, og jeg drejer mig lige, viser ham godbiden, så jeg kan dreje mig. Så siger han, hvor fanden bliver den af? Jeg plejer at få meget hurtigere. Ja, det gør du, skat. Men tålmodighed er bare en død, og det skal vi starte med at få ind. Og hvis ikke du får det ind i hunden, så kommer du ikke til at gå pænt. Slut, den er ikke længere. Ingen ro, ingen tålmodighed, så trækker din hund. Og det er der 8 ud af 10 hunde, der gør. Og det er derfor, jeres hund trækker. Det er, fordi den ikke har tålmodighed. Fordi de vil gerne have den her hurtige hund. Ej, prøv at se, den hygger sig. Ej, den spænder 200 meter ud af vejen. Eller ud af stranden. Ej, hvor den har det sjovt. Det er det billede, du gerne vil have. Det er også helt okay. Det kan du sagtens få. Bliv ved med det. Så får du bare ikke en hund, der er ro på. Du får bare ikke en hund, der går pænt og ordentligt. Du får ikke en hund, der er balance i sit liv. Altså, balance i krop og i sjæl. Og det vil vi gerne have. Lige så stille og roligt. Jeg gør det igen. Det her, det er at gå pænt. Der, han kan næsten ikke undgå at lave det rigtigt. Jeg går væk fra ham. Der, og satte han sig rigtigt, ikke? Og jeg går altså væk fra ham, ikke venstre om, altid højre om. Der, og han får ikke, hvis ikke han sidder der. Sådan der. Væk fra ham, ned med hånden. Altså ned i hundehovedhøjde. Rigtig vigtigt. Kan I se, han vil jo gerne trække frem, men der er det jo, jeg kan tage godbiden og egentlig bare trykke den herover. Så er den lige så stille og roligt at have den uden for hoften, ikke? Og nu er han ivrig. Han siger, tabte du den? Nej, det gjorde jeg ikke. Og først når han slapper af og ikke sidder og kigger på den lige så intensivt. Han kigger på godbiden, han kigger på mig, det kan jeg godt se, selvom jeg ikke sidder og kigger på ham, og han piver. Det er tre ting, hvor han siger, kom nu, kom nu, kom nu. Det er de tre ting, han gør. Når han slapper af, kigger væk, der, så tager jeg den faktisk ned. Og så vil jeg alle sammen sige, jamen det er jo forkert træning. Der er jo ikke noget med kontakt at gøre. Nej. Det er kraftedeme heller ikke kontakt, vi træner. Det er ro, vi træner. Og det er det, det handler om. Det er, at jeg gør det nu en gang til. Bare viser ham den ned i snotkassen. Så siger han, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Så siger han, jeg kigger op på dig. Jeg kigger selvfølgelig væk for ikke at fortælle ham, at det er det, han skal. Han piver. Det var to gange, at han nu fortæller mig, kom nu, Henrik. Jeg er pisse utålmodig. Han kigger væk. Så kigger han op igen, fordi han så min hånd bevæge sig. Så får han den ikke. Der, når han kigger væk. Og egentlig bare sidder og scanner. For jeg vil gerne have, at han bare sidder og scanner. Altså, han sidder og egentlig bare kigger. Slap af. Tag det roligt. Skal I bare se her. Jeg kan jo egentlig godt tage hånden i snoren nu. Husk, det er den første træning, vi er i gang med. Jeg ser, så går han. Jamen, så skal jeg jo ikke rigtig noget, vel? Jack. Tryk på hånden. Jack. Den her gang fik han en godbid. Væk fra ham, hver gang han er foran mig. Ja, sådan der. Husk løs snor. Den er 2 meter lang, den her snor. Sådan der. Det kan betale sig at komme hen til mig. Det var for hurtigt. Der var han for langt fremme. Der, han går ved siden af mig nu. Væk fra ham. Sådan der. Og nu begynder han at gøre det i et højere tempo. Det kan I godt se, end da han sad ned og alle det her. Nu begynder han at blive, jeg vil ikke stresset, men han går egentlig bare og kigger op på mig. Og nu kan man sige, det er også første. Det er okay til at starte med, indtil vi kører det ned lige så stille og roligt. Og I kan se, jeg går egentlig bare med min snor her på ryggen, lige så åben hånd, stille og roligt. Ikke noget. Ned og vise ham alternativet. Det er herhen, du skal, skat. Hen med min flade hånd. Igen væk fra ham. Og så kører mit tempo op og ned. Altså mit, kan I se? Mit tempo skal op og ned. Lige så stille og roligt. Væk fra ham. Det handler altid om og gå væk fra ham, og gå i de her tre tempi. Og til at starte med, kan I se, så siger han, nu er det eddermame kedeligt, nu gider jeg ikke mere. Så står jeg bare stille, han kommer tilbage, og får godbiden. Altså, du må ikke hive snoren. Der er ingen, prøv at høre, der er ingen læring i at hive i snoren. Jeg holder bare snoren, sådan der. Stille og roligt. Og sådan her er noget af den første træning, hvor Jack egentlig skal gå pænt og ordentligt i snor. Kan I se, der, og så holder jeg bare snoren. Ikke andet. Han kommer tilbage. Men hvis jeg bliver ved kun at træne sådan her, så får jeg en jojo. Altså en hund, der går frem, og en hund, der går tilbage, og en hund, der går frem, og en hund, der går tilbage. Så sådan, det er altså ikke slut, det her. Det her, det er kun lige starten på det.
hvordan det her, dreng. På, hvordan vi gør. Så vi skal have ro på. Lige så stille og roligt. Jeg går bare med hånden herinde, lige så stille og roligt. Tag den ned. Hvordan? Altså bag ved mit ben, ikke? For hvor er det, jeg gerne vil have ham til at gå? Bag ved mit ben. Du kan aldrig blive belønnet andre steder, end ved bag ved mit ben. Og det har han jo ikke fanget endnu. Men han er i gang. Sådan der. Sæt. Dæk. Kig på hans poter. De ligger sådan her, nede i græsset. Anspændt. Og se. Dæk. Og bliv. Anspændt. Hoften. Jeg er lige parat til spring. Kan I se det? Dæk. Og det her, det er jo ikke... Nu satte han hoften ned. Sådan der. Og det, der vil ske nu, det er, at hvis jeg nu kaster den ned, hvis jeg nu giver ham godbiden ved at kaste den, så vil han skynde sig op efter den og rejse sig op efter den. Den fejl gider jeg jo ikke. Så det, jeg gør, det er, prøv at bemærke, at godbiden den bliver til samme sted. Jeg går ned. Kan jeg se det? Går jeg lige op igen. Dæk. Og han skal også have hoften ned. Dæk. Han skal ned og slappe af. Dæk. Jeg ser, han kigger på mig ligesom, hvornår fanden kommer den fucking bold, der er sådan en godbid. Altså, kæft, du lang tid om det, Henrik. Ja, men det er sådan set det, vi træner, ikke? Der smider han den ned. Kan jeg se? Bemærk min hånd, så kan jeg starte igen. Bemærk min hånd, jeg sidder her. Godbiden er samme sted, selvom jeg bevæger kroppen. Tag den anden hånd ud i en bli. Under hagen, dernede under, så han skal tage fysiologisk sit hoved nedad, så han bliver nede i dækken. Ikke? Hvis jeg kaster den, så harper han den hurtigt. Og så vil folk sige, åh, det ser jo fedt ud. Ja, ja, tillykke med det, så får du også bare det, du træner. Altså en hund, der stadig er stress, ikke? Sådan der. Lige så stille og roligt. Prøv at høre her. Det her, det er en helt anden form for træning, end det her agility og politihund og bidearbejde, searbejde og alt det her. Hvis ikke du får det her, så får du heller ikke en hund, der kan gå pænt ordentligt i snor og slap af. Altså ikke en hund, der går sådan her, vel? Som til DM og alt muligt andet, og sådan en malanoir, der står der og sidder helt oppe i lommen på dig. Det er ikke det, jeg ønsker. Jeg ønsker faktisk bare en hund. En familiehund, der kan slappe af i vores omgivelser, slappe af i det, de er i. Og det betyder ikke, at den skal gå og kigge på dig hele tiden. Så derfor skal vi træne den i, at det kan betale sig scanne, samtidig med, at du bare er sammen med mig. Så jeg glæder mig til at træne med ham. Han kan jo mange ting. Så, men der er også mange ting, han ikke kan. Han er sindssygt god til at være knald på. Han er ikke god til at være familiehund, hvor vi har det på den fede kontrol. Og han piver, fordi han stadigvæk er, kom nu. Ikke? Så jeg vil træne videre. Og så kan I jo følge lidt med, jeg skal træne om 14 dage. Så kan I jo følge lidt med i, hvordan at, vi egentlig gør det her, ikke? Skoskab.